Der var masser af grin og glæde, da kronprinsesse Mary var taget med dronningen til jubilæumsfesten for håndarbejdets fremme på Greve Museum. Og det blev ikke mindre sjovt, da dronningen gik på talerstolen. For at tale om sit nye broderidesign, en julekalender. Jeg har siden begyndt at få børnebørn, gjort som så mange andre bedstemødre, syet en julekalender. Og det var jo nemt nok, da der var en eller to. Der kom der nogle flere, så kom der til en. Gætter på, at formen er fint. Så vil jeg gerne give muligheden videre til andre, som måske også kan have glæde af den form for julekalender. Efter en vellykket afsløring, var det tid til rundvisning på det hyggelige museum. Læs hele reportagen og se de mange dejlige billeder i næste nummer af Billedbladet. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.